Vi har i dag sat Esben Danielsens stævne her på Musicon, fordi har han de senere år været direktør for Orange Innovation. Men den egentlige årsag er faktisk, at Esben Danielsen nu efter cirka 20 år i Roskilde Festivalgruppen og Gimle forlader jobbet og skal til at være direktør i Lokal- og Anlægsfonden. Esben har med sin energi, sit store engagement og sine mange idéer spillet en afgørende rolle med henblik på udviklingen i Roskilde Festivalen. Og når jeg siger Roskilde Festivalen, så bliver jeg også nødt til at nævne Gimle, for det var faktisk der, han startede. Så jeg vil gerne sige velkommen til cirka 20 år med Esben på Roskilde Festivalen. Også velkommen til dig, Esben, og tak fordi du ville tage dig tid til lige at snakke med os, inden du smutter. Selv tak. Det er jo sådan, at når vi nu ser på din fortid, så er det jo sådan, at du egentlig stammer fra Vierstad og har som ung været i Ringsted, men du begyndte at gå på gymnasiet på Roskilde Amtsgymnasium, og senere læste du på RUC, og så nu har du stiftet hjem, bolig her i Roskilde sammen med Frida Marie og dine to døtre. Men alligevel så skal vi have et lille rids af dit liv. Du startede på Gimle, og hvordan startede Gimle egentlig? Jamen det er en lidt sød historie. Da jeg startede i gymnasiet i 1988, det var faktisk samtidig med, at to familier tog initiativ til at starte Gimle. Så i starten der var jeg bare gymnasiegæst på Gimle, og det var det sted, vi mødtes, så det var et naturligt sted at være. Senere, da jeg så begyndte at spille rigtig meget musik i Roskilde, så blev det også det sted, vi arrangerede koncerter. Så vi startede faktisk op med at prøve Gimle blandt flere steder. Det gamle kulturhus på Prinsen lavede vi også koncerter og udendørskoncerter nede på Ringen og sådan noget. Men initiativet blev taget omkring 697, hvor vi begyndte at drømme om et ungdomssted med rockmusik. Ja. Der testede vi Gimle, og vi fik så lov at overtage lokalerne efter en masse, det er en historie for sig. Men i maj 2000, der startede vi for alvor op, men der havde vi allerede været i gang en del år inden. Ja, jeg kunne godt have lyst til lige at nævne det, fordi os som husker alt det der, det var jo ikke små tanker, I tænkte. For selvom I havde lidt med Gimle, så stod spritfabrikken der jo også. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Vi var jo rundt og se mange forskellige steder. Spritfabrikkerne var tomme på det tidspunkt, og vi lavede faktisk et stort arrangement for at prøve at få lov til at lave det til et kulturhus, byens nye kulturhus. Det lykkedes ikke. Faktisk det, der lykkedes, det var, at det endte med et stort kunstnerværksted i kælderen, som er der den dag i dag, og en klatreklub. Lidt senere, så der, hvor der ligger politistationen i Roskilde i dag, der var et gammelt garveri. Der var vi i gang med at prøve at lave det til kulturhus. Så vi var rundt, og faktisk startede for alvor vores aktiviteter i det, der i dag hedder Paramount. Der havde vi øvelokaler, og der arrangerede vi så en masse af aktiviteterne, inden vi kunne være et andet sted. Så jeg har været rundt, ikke alene selvfølgelig, men rigtig mange steder i byen. Men I blev vel modtaget, og det har jo virkelig ført noget med sig. Da I så kom i gang med Gimle, hvordan drev I det så? Allerede på det tidspunkt var der vel noget med frivillige? Det må man sige. Altså, jeg tror, noget af det første, vi lærte, var, at det kunne ikke hjælpe noget at være sur. Hvis man gerne ville lave det, så skulle man være glæden og aktiviteten. Så vi startede ud med, at det ikke var så vigtigt, hvor vi var, hvordan det så ud, men vi lavede noget, der var sjovt. Og så tog vi udgangspunkt i, hvad folk havde lyst til. Så det var lige fra starten, hvad folk havde lyst til at lave deres fritid. Det har været drivende hele vejen igennem. Og det har jeg måske helt tilbage fra den landsby Vierstad ved Borup, hvor jeg opvoksede, hvor alt foregik ned i idrætshallen. Der var jeg vant til, at hvis man spillede volleyball, så gjorde man bare det. Men man skulle selvfølgelig selv organisere det. Så jeg kender det på den måde. Ja. Jo, men jeg tænker også på, at I var vist nok tre, hvis jeg husker ret. Og så kom der jo flere til. Hvordan med de her frivillige? Det har jo været, det er jo dig i en nødskal. Hvordan fik du det arrangeret? Jamen, jeg tror, jeg er måske nok en type, som når jeg vil noget, så vil jeg det rigtig gerne. Og så engagerer jeg mig meget i det og er med hele tiden. Og det siger folk i hvert fald om mig, at så er jeg god til at inspirere andre til, at de har lyst. Og så viser jeg måske bare vejen. Og det, der er mange, der siger, og som har været rørende at få at vide her nu, også hvor jeg skal noget andet fra festivalen, det er, at jeg har været med til at give folk en tro på, at de kunne. Så jeg tror faktisk tit, det handler om, at folk godt kan, men de måske ikke tror, de kan. Så de skal bare lige skubbes lidt. Ja, ja, vi skal videre, men i og med, at I var i gang i festivalen, i Gimle, så var du også frivillig på Roskilde Festivalen. Når vi nu sidder her, og jeg tænker, hvordan startede du egentlig som frivillig? Ja, jeg startede flere omgange faktisk. Det er en sjov historie. I starten var lige omkring slutningen af gymnasiet. Der var jeg frivillig for en forening, ligesom mange her i byen har prøvet. Der var det de lokale øvelokaler,
som vi har, der stod vi hegnsvagt, og det allerførste år, tror jeg, var det faktisk, der bar vi tunge kasser med lydudstyr og lysudstyr ned, op på orange scenen og ned igen. Så det var noget af det første. Men der var jo ikke sådan, for festivalen, der var vi jo en forening, der hjalp til. Og da Gimle så skulle op og stå, der gik vi festivalen på dørene for at få hjælp. Og så sagde festivalen, det lyder spændende, så skal I også hjælpe til. Så de første opgaver, jeg havde, det var blandt andet på det, der hed Musikkontoret, hvor Leif Skov var, hvor alle bandsene blev arrangeret fra. Og den første større rolle, jeg havde, det var at lave campingscenen, som var en lille bitte scene på en lastbil. 99-2000, tror jeg det var. Og der var vi så et helt Gimlehold, der lavede hele den scene fra ende til anden. Det var så en af de første opgaver, men så udviklede det sig jo hen ad vejen, hvor jeg har forstået, hvor du har været meget engageret i at få de frivillige sådan ligesom ude i forskellige grupper. Ja. Jamen altså, jeg har jo spillet meget musik selv, men jeg har aldrig sådan rigtig tændt på det der med at købe og musik. Så jeg har været med i festivalens musikgruppe, jeg har også været med på scenerne. Men hurtigt blev min interesse andre steder. Noget af det første, jeg lavede, det var at være ansvarlig for det, der hedder medarbejdersektionen i festivalen. Og senere al kommunikation, som jeg går rigtig meget op i. Og for mig handler det om, at de mange mennesker, der havde lyst til at lave noget på festivalen, at vi kunne organisere deres lyst på brugt. Så for mig var det ikke så vigtigt præcis, hvad de lavede, men at vi fik sat nogle rammer, hvor de syntes, det var sjovt at være med. For det har jeg også forstået på dig, at det er meget vigtigt, at man lader de frivillige selv også komme med nogle idéer, for det er ligesom mere motiverende, og det har du brugt. Ja, det må man sige. Det gør det jo lidt nogle gange lidt svært at styre, fordi så skal der være plads til folk, men det tror jeg meget på. Det tager noget tid, og man skal lytte, og man skal have lyst til mennesker, men det synes jeg var rigtig, rigtig sjovt. Jeg tror, mange af dem, der har arbejdet sammen med mig, synes, at det så gør, at det nogle gange er lidt for kaotisk, fordi alle de her mennesker skal være med, i stedet for at jeg bare siger, hvad de skal lave. Men det tror jeg ikke, man kan, når man skal have folks glæde og engagement rigtig foldet ud. Fordi sagen er jo den, at når festivalen kører, så er der jo ca. 30.000 frivillige. Kan du sige et par ord om, hvordan styrer man 30.000 frivillige? Jamen hemmeligheden er jo nok, at det kan man ikke. Så man skal turde have tillid til, at de vil det bedste. Ja. Og så skal man jo møde de mennesker. Jeg har brugt meget tid med mange af de mennesker, og tage ud og snakke med dem og sige, tror vi på det sammen? Og så vise tillid. Så det lyder nemt at sige, men det består det i. Så noget af det vigtigste, jeg har gjort som leder på festivalen, det var på min cykel at køre rundt alle steder og sige dag og høre, hvordan det gik, og kunne jeg give en hånd, eller var der noget, de manglede. Og alene den respekt var med til at gøre, at folk arbejdede fælles. På den måde at det var også præcis. Deres opgave. Præcis. Og det ikke var lige meget, hvad de lavede. Men allerede, altså Gimle fortsatte jo, men i 2002, der overtog du jo stillingen som talsmand efter Leif Skov. Jamen, hvordan var det? Ja, det var en stor mundfuld. Jeg tror ikke, jeg vidste, hvad jeg gik ind til. Altså, der havde jeg været med mig tæt sammen med Leif og været med til at bygge hele informationsarbejdet op efter ulykken i 2000, som virkelig sled Leif virkelig op. Og så meldte han, jeg skulle have været til USA på sådan en stor musikmesse og var faktisk på vej i lufthavnen, da jeg blev bedt om at vende op. Og Henrik Rasmussen, som vi kalder Ras, der er direktør i dag, han sagde, hvad siger du? Han holdt i sin bil og ned, hvor jeg bor, og sagde, skal vi ikke prøve noget nyt? Så kastede jeg mig ud og sagde, jo, det vil jeg godt, men kan vi? Og så blev det sådan et halvtidsjob, samtidig med, at jeg var ansat på Gimle som leder. Og så var det bare for enden af, og jeg tror altså, jeg har lært det på den vildest tænkelige måde, fordi alle mennesker kendte jo Leif Skov. Så der var ikke den journalist i Norden, jeg ikke skulle snakke med, om hvad jeg nu var for en grønskolding, det var meget vildt, det var meget spændende, og jeg tror i dag, hvis jeg havde sat mig og tænkt over det, så havde jeg været skræmt for vid og sans. Men der var jeg måske sådan, måske også i en alder, så at det var sådan, det prøver vi bare. Der tænkte jeg ikke så meget over det, tænkte, det var en rigtig spændende udfordring. Hvis du skulle sige et program, hvad dækkede det at være talsmand? Jamen, i dag er det lidt anderledes på festivalen. Der er mange flere, og det er egentlig rigtig fint. Men dengang var jeg sådan i den, der skulle være billedet på festivalen, faktisk både indadtil og udadtil. Så når der skulle fortælles noget, så var det mig, der skulle på banen. Og det vil sige, at jeg brugte simpelthen al min tid på, at jeg har både været rundt i hvert fald hele Europa og rigtig meget i Norden, og selvfølgelig til alle frivilliggrupperne og sige, hvad skal vi så i år? Hvad er nyt? Svare på spørgsmål, fortælle, når ting gik godt og skidt. Altså, så var det mig, der skulle komme med budskabet hele vejen igennem. Men det var vel også noget, der var medvirkende til, at Leif Skov knækkede?
Det tror jeg, altså, for det er hårdt arbejde, og jeg ved, at Leif Skov styrer det meget mere. Jeg har jo sådan en meget åben tilgang til folk, så for mig var det vigtigt både at snakke med en lille finsk radiokanal og med Danmarks Radio. Og det ved jeg, mange har grinet af, men omvendt, så det tog noget mere tid, men jeg har været meget glad for det efterfølgende, at der var plads til, at man kunne nå dem alle sammen. Men det er jo sådan, at festivalen den startede jo faktisk i 1971 med 2 dage og 10.000, ja. Og på 40-årsdagen der var der 10 dage og 80.000. Ja. Der er jo sket en kolossal udvikling. Det må man sige. Ja. Og man kan også sige det på den måde, at festivalen det starter på en bar mark med 30.000 frivillige, og i løbet af 10 dage, så lukker man. Ja. Er det ikke en underlig fornemmelse? Jo, det er en meget underlig fornemmelse, og især når man har lavet det så voldsomt, som jeg har, så flytter jeg jo faktisk hjemmefra og har boet på en skole, på en madras, været på kontoret fra nærmest inden, før man gik i seng, til efter man stod op, hvad vil jeg sige, det var hele tiden. Og der kommer sådan en tomhedsfornemmelse, og jeg ved også, at min kæreste vil sige, det er ikke altid sjovt. Altså, vi mødte hinanden på Gimle, har også lavet ting på festivalen sammen, så hun kendte det, men den der periode, hvor jeg ligesom forsvandt, fordi jeg bare mentalt hele tiden var på festival, og det var hvert år sådan en halvanden måned uafbrudt. Og det er voldsomt for en familie. Ja. Så det er selvfølgelig også noget, der slider. Det er der ingen tvivl om. Men det er også sådan, at det er jo ingen hemmelighed, at du har været en ildsjæl, og du har været med til at sætte mange ting i gang, og du har også været med til at lave en udvikling, således at det ikke bare er en musikfestival, men at det også er blevet noget med humanitært og politisk. Og der har I blandt andet haft et samarbejde med Folkekirkens Nødhjælp om et projekt, hvor I vil hjælpe folk, der skulle behandles. Kan du lige sige lidt om det? Jo, altså i mit hoved står Roskilde Festival for musik, holdning og kunst. Altså i England hedder det Arts and Music, men hvor vi tilsatte Attitude, som så vil hedde på engelsk. Og et af de projekter, der betød mest for mig, var faktisk et 10 års pandensamling fra 2004, tror jeg det var, eller 3. Og der, i alt har vi samlet 10 millioner ind, så cirka 1 million i tomme doser og tomme flasker om året. Ja. Sammen med især Folkekirkens Nødhjælp, der også var andre med, men det var især dem. Og det betød rigtig meget for mig, at vi kunne lave noget, der var så jordnært, som alle publikummer kunne være med til. Og så få lov bagefter at være, jeg har været i Kambodja, og jeg har været i Palæstina, og overrække midlerne til et hospital, eller til at unge kvinder, der var blevet solgt til prostitution, kunne komme tilbage og få et liv. Det var meget, meget betydningsfuldt at være for mig at have den oplevelse frem. Der synes jeg, at det projekt var helt forrygende. Ja. Og et år satte vi en model op af den mur, der blev bygget nede i de palæstinensiske områder. Og ikke for at skælde nogen ud, men for at vise, hvordan det var. Ja. Og det er noget af det vildeste, jeg prøvede. Der var vi på forsiden af Washington Post, og der var, det jødiske samfund var rasende i USA og alt muligt. Og vi sagde, at det handlede bare om mennesker, der var kommet i klemme. Ja. Det var lige meget, hvor de kom fra. Det har været meget, meget lærerigt og meget, meget spændende. Ja. Og jeg har været meget glad for at komme tilbage. Min kæreste løber er rigtig god til at løbe, og vi har været nede og løbe maraton i Bethlehem. Okay. Eller vi, siger jeg. Jeg har klappet, hun har løbet sidste år. Og det var en meget stor oplevelse at komme tilbage efter de mange år og se, at der faktisk er sket noget med de midler på en god måde. Men det var jo også en lidt spøjs historie, da du var dernede. Kan du ikke fortælle den der, hvor du sad i ambulancen? Ja, den kender du. Det er fuldstændig rigtigt. Altså, man vil jo gerne have medierne til at fortælle, at vi uddelte nogle penge, og det har nogle gange været svært. Det var mest musikken jo, der altid har løbet med overskrifterne, og det er jo ikke fordi, det er dårligt. Men der skulle vi så ud og overrække den her check, og vi havde kontaktet de der korrespondenter fra Danmark, der var dernede, og de havde ikke tid. Så kørte vi en ambulance, vi skulle gennem et checkpoint, der skulle vi gemme os, fordi ellers skulle vi blive stoppet. Så jeg lå nede i bunden af ambulancen, så ringede jeg til P3, fordi der ikke var nogen, der ville snakke med os af journalisterne. Så vi stillede direkte igennem til Monica Krogh Meyer, der havde et program. Eller også var det B4, det kan jeg faktisk ikke huske. Og så blev jeg interviewet direkte, mens jeg sad med den her store papircheck, bulrende over i checkpoint, og skulle ud og overrække de her midler. Hun grinede bagefter, og det gjorde jeg også. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Ja, det passer faktisk ikke. Jeg har prøvet at komme til at gå direkte ind i et direkte P3-program, Roskilde Festival, fordi jeg ikke vidste, det var i gang, og jeg troede, jeg var for sent på den. Så jeg har prøvet at dumme mig nogle gange. Der var det faktisk, var det ikke Anders Breinholt, tror jeg, jeg kom til at afbryde midt i, han var et P3-vært. Det var i hvert fald skægt. Men så jeg har jo prøvet sådan nogle ting, hvor jeg måske altid har taget det med godt humør og tænkt, nå, det går nok. Hvis det er i god mening, og man ikke gør det for at fascinere folk, så plejer det godt. Ja. Men altså, på festivalen har man jo også tænkt, hvad skal vi sige, økologisk og sådan noget, ikke også? Kan du ikke sige lidt om det? Fordi det har I jo også gjort meget i.
Og personligt betyder det meget for mig, og nu sidder vi her og drikker nogle kopper, der står Fairtrade på. Altså, ja. At festivalen har ville noget som den fjerde største by i Danmark i de der 10 dage. Faktisk nu, hvor jeg holder op, så har de sat et mål om, at 90% af maden i løbet af de næste par år skal være økologisk. Det er et meget stort mål. Ja. Det har jeg været meget stolt af. I 2009 og 10 satte vi klima på dagsordenen, da Danmark havde det her kæmpe store klimatopmøde. Og det var jeg da personligt stolt af. Jeg blev kaldt en af de 10 mest betydningsfulde klimaforkæmpere i Danmark. Og det var bare fordi, jeg fortalte, hvad festivalen lavede. Ja. Og derfor har jeg jo været med til, sammen med mange andre, at arbejde med, at glassene er blevet genbrugt, at vi har alt kaffe og økologisk fair trade, og vi skulle finde ud af, jeg kan huske, jeg arbejdede med al festivalens merchandise, vi skulle sikre, at det blev lavet af bomuld. Ja. Og vores samarbejdspartner X-Larts var en rigtig sej fyr, der hedder Michael, står for det. Ham satte jeg god hår i hovedet, for jeg ville være sikker på, at alle de bluser, vi solgte, var lavet af fair trade og helst også økologisk bomuld, og det kunne man slet ikke få på det tidspunkt. Nej. I de mængder, så jeg var efter ham hele tiden. Ja. Fordi jeg kunne godt lide, at når vi ville det, så gjorde vi det helt. Ja. Og det er jo nogle gange også lidt svært. Der er virkeligheden jo nogle gange en forhindring. Vi skal også lige runde det der, fordi når festivalen kører, så er der jo cirka 100 restauranter. Og det er jo også noget af det, der ligesom bliver styret fra festivalen, at der skal være noget ensartethed. Ja. Kan du ikke sige lidt om det? Jamen det er jo vigtigt, at der er god kvalitet. Det betyder, at det skal både se godt ud, så det er flot. Altså, og så skal man sørge for, at der er både nogen, der kan købe et billigt og et dyrt og et lækkert og et nyt måltid mad, så der er en variation. Jeg kan ikke lide festivaler, hvor det er pølser og bøger det hele. Så der sidder nogle rigtig gode folk. Jeg har været med til at formidle det jo, at vi har lagt en madstrategi, hvor mad i dag, sådan sagt på engelsk, is a reason to come back. Altså det er mødet, når man er på festivalen, så mødes man om maden, og det er med til at skabe noget helt særligt. Og det har været meget spændende, også med det, der er sket med mad i det hele taget. Hvor mad tidligere var bare en service. Nu er det en del af oplevelsen. Man mødes ved en særlig ret. Altså, skiburgeren er jo berømt i Roskilde som en helt særlig sjov ting, men der er mange retter i virkeligheden, som det er spændende at møde. Og i dag er der jo sådan en helt food court, altså sådan en helt oplevelsesområde med de fineste, sjoveste restauranter, som er små, hvor man kan prøve en burger af elgkød, prøvede jeg sidste år. Det var sjovt. Så det har været rigtig skægt, og det har også gjort, at jeg kunne arbejde med mange forskellige emner. Som jeg skulle selvfølgelig sætte mig ind i også. Ja. I har jo også det her kæmpe store campingområde, hvor folk kommer lidt før. Hvad betyder det? Jamen, for mig at se betyder det ret meget, at de fleste gæster ikke bare kommer for at se noget musik og tage hjem igen, men faktisk er sammen. Altså, når man er sammen med andre mennesker, lærer man jo ikke alle dem, der er der at kende, men så giver det en helt, helt særlig atmosfære. Og i den periode, jeg har været med, der er campingområdet nærmest blevet lige så vigtigt som musikdagene. Med aktiviteter. Noget af det sjoveste har været, at vi har lavet en fodboldturnering for piger, der spiller fodbold, og drengene de måtte kigge på, klædt ud og alt muligt. Der er flere tusind piger, der spiller fodbold hver år, bare for at give et eksempel. Og det er sådan noget, det er der mange, der ikke ved, men det sker på campingpladsen. Ja. Den stemning, jeg elsker at gå en tur på campingpladsen, når det er mørket ved at falde på, og mærke den stemning, der er blandt gæsterne, det er noget af det sjoveste, der findes. Ja. Det er jo sådan, at du er en idé med jer, og du står fast, og du siger simpelthen også, at uenighed, det går stærkt. Mm-hmm. Hvad mener du med det? Jamen, der mener jeg, at hvis vi alle sammen skal være enige, hvis vi nu alle sammen skulle være enige om, hvad skal der spille musik på Roskilde Festival, så bliver det et ret dårligt program. Altså, så man skal have plads til, at folk kan gøre det, de tror på, uden at vi er enige om det hele. Ja. Og det er jo lidt svært, men jeg tror meget på det der med at give plads til hinanden. Selvfølgelig er der nogle ting, man er nødt til at sige, sådan er det. Men jeg tror faktisk på, at man skal ture give plads til den der uenighed. Det er lidt udansk, det ved jeg godt. Vi kan bedst lide, det er hyggeligt, og man ikke sådan siger til hinanden uha. Man skal bare sige det på en respektfuld og ordentlig måde, og så snakke om det. Men altså, som sagt, du har sat mange kampagner i gang, og det har jo været medvirkende til den her kolossale udvikling. Og du siger også noget i retningen af, at du vil hellere lave praktisk arbejde, end at sidde i grupper. Blandt andet sådan noget som for eksempel Gimle for børn. Ja. Jamen det er jo sjovt, det er i dag, det er det, jeg laver på Gimle. Man skal jo, jeg har været leder dernede, så man skal være lidt forsigtig med at være ham den gamle, der kommer og siger, sådan var det. Men om søndagen, der er vi en flok forældre, der laver aktiviteter for børn og forældre sammen. Og det, sådan noget synes jeg er sjovt. Altså, det, hvor det handler, så har vi malet porcelænsmaling, eller så har vi spillet god musik. Jeg oplever jo, når man har prøvet det sådan længe, som jeg har, at der skal ikke ret meget til, så gør vi det bare. Ja. Skal vi ikke prøve? Og så det er jo det største børnekulturinitiativ lavet frivilligt i Danmark. Ja. Og det er ikke fordi det skulle være det, men det er jo bare fordi vi er nogle forældre, der har det sjovt sammen. Ja, fordi
Jeg har skrevet på min selv Gimle 1 og Gimle 2. Ja. Det var nemlig, fordi I startede jo op i Ringstedgade, men hvem stod fast og ville have Gimle ned på Hellig Korsvej? Ja. Jamen det, hvordan fik I det? Ja, det var også umuligt. Men, ja. Men det var et gammelt vandværk. Det var faktisk byens første vandværk. Ja. Det lå uden for byen. Og det var meget, meget svært at bygge om til et spillested. I dag er det meget, meget velfungerende. Men vi skulle skrave alle pengene sammen og alt sådan noget. Og det vidste vi jo ikke, da vi startede. Vi endte jo med at skulle samle 25 millioner sammen. Det var et helt uoverskueligt stort beløb. Det ved jeg så noget i dag med mit nye arbejde også. Men for mig var det vigtigt, at vi fik skabt nogle rigtig gode rammer. For vi endte med på det gamle Gimle, som var rigtig hyggeligt og fedt. Der endte vi med at sige nej til rigtig mange ting, fordi det var simpelthen for lille. Så nu er der jo tre scener i dag, hvor der dengang var én. Og den største er dobbelt så stor som... tre gange så stor som det, vi kunne på gamle Gimle. Det er jo rigtig flot. Men en anden ting, du er jo altså kendt for det her arrangement og de frivillige, og du er også meget brugt som foredragsholder, fordi du kommer og giver folk nogle idéer. Ja. Og en anden ting, du underviser jo også på RUC, mm-hmm. hvor du siger praktik frem for teori. Hvordan bliver det modtaget? Jamen det bliver jeg selvfølgelig drillet med, men de studerende synes rigtig godt om de kurser, jeg har lavet. Jeg holder pause lige nu, fordi der har man nok at se til, men de har været meget glade for min kursusforløb derovre. Det er jo ikke fordi, jeg er imod teori, jeg er selv uddannet på universitetet. Men jeg oplever bare, at når man laver sådan nogle begivenheder, så sker det ikke via en bog. Så sker det ved at prøve det. Og derfor så er jeg typen, der skubber til de studerende og siger, I er nødt til at prøve det. Og når alle de andre laver teori, så kan jeg jo tillade mig at gøre det. Ja. Og det har de heldigvis haft respekt for på RUC, fordi det tror jeg mange steder, man ikke vil have. Ja. Altså, og de studerende er altså også sådan, når de først... De har skubbet til, så er de også positive overfor det der. Ja, de plejer at sige, at du er meget skræmmende, når du starter, fordi jeg driller dem, så er det, går lidt til dem, ikke? Men jeg tror egentlig på, at studerende i dag har godt af, at der er nogen, der har nogle forventninger til, at hvis I gerne vil lave events, så skal I ikke sidde og snakke om det, så skal vi prøve det. Vil I det virkelig? Så skal I ud og prøve det. Jamen, hvad så, hvis det går galt? Ja, så har du lært noget, så må du prøve igen. Ja. Altså, og det tror jeg, det skræmmer, men omvendt, når de så kommer over det, så er det også meget givende. Ja. Og nogle af dem finder selvfølgelig ud af, at det her var så ikke det, jeg skulle lave. Og det er måske også meget godt, ja. Så, hvor andre så vokser med opgaven og bliver gode. Fordi du siger jo også om engagement for andre verden, og du kan, hvad du vil, og du får rigtig meget igen. Ja, altså der er jo rigtig mange mennesker. Vi har jo levet et samfund i nogle år i Danmark, hvor diskussionen hele tiden har været, hvad får jeg for det? Og ja. Det kan jeg ikke lide. Altså jeg ved, at hvis man giver andre noget, så får man meget mere igen, end man var klar over. Og men man skal ikke gøre det for at få, man skal gøre det for at give. Og det lyder frelst, men jeg vil bare sige, det passer. Lige nu laver vi et initiativ for de cirka 350 nye flygtninge, der kommer til Roskilde, skal bo på Sankt Hans. Der er lige nu mere end 200 mennesker, der har meldt sig til at hjælpe de her flygtninge. Går en tur med dem, ned på biblioteket, skaff dem en cykel. Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har set, og det bekræfter mig i. Man kan hele tiden tage et nyt initiativ, der hører med til at gøre en forskel, hvis man vil. Og det sidste projekt, eller det projekt, du har været i gang med her, det var jo Orange Innovation. Hvad er ideen med det? Jamen, ideen har været at opfinde nogle helt nye oplevelser, som kunne få et videre liv ud af de evner og tanker, vi har på Roskilde Festival. Og det er blevet til nogle rigtig fine initiativer. Blandt andet et meget stort såkaldt deleværksted. Det bliver kaldt et makerspace, men et kæmpe værksted, hvor alle dem, der er bedst med hænderne, dem glemmer vi jo nogle gange lidt i dag, der er det alle dem med hovederne, der løber med stjernerne, de kan få lov at arbejde i fællesskab, dele værktøj, bygge sjove ting. Og så laver vi sommercamps for børn, hvor man kan nørde og lege med videnskab og sådan noget. Så det har været bredt, men det har været at prøve at bruge de ting, vi har lært fra festivalen, og så har det været min opgave at prøve at omsætte den til noget nyt. Det får nu et videre liv. Og derfor var det også det rigtige tidspunkt for mig at sige, nu er projekterne sat i søen, de kan leve videre, nu skal jeg måske prøve noget helt nyt. Det er mange år. Min far han grinede lidt, altså, ikke, fordi det ligner jo nærmest, at jeg flytter hjemmefra for anden gang. Ikke? Ja, der er en anden ting, jeg også lige bliver nødt til at vende, og det er, at Roskilde Festivalen er en af de største ledelsesmæssige bedrifter i Danmark. Og det medførte, at I blev tildelt prisen i 2010, De Umuliges Kunst. Mm. Og der var kun Lego og Mærsk og ISS, der har fået det. Ja. Hvad betød det? Det betød meget. Jeg tror mere, end vi selv ved, fordi det har også været en del af en accept af festivalen. For mange har måske set det lidt som bare en festival og ikke tænkt over det. Jeg husker tydeligt et foredrag, jeg skulle holde inde i Børssalen for mange fine mennesker om det her. Hvor alle var overrasket over det her med humlebien, at det kunne lade sig gøre. Og den historie har jeg fortalt rigtig mange gange siden, og den imponerer stadig folk hver dag. Altså, vi har billedet siddende ved siden af. Folk tror ikke på,
at man kan lave en by på den her måde. Og det havde nogle forskere jo så været nede og kigge på. Og da de kiggede det igennem og satte hakker ved alt det, de skulle se, så ville de sige, at det virkede, men vi gjorde alt det, man ikke kunne på en virksomhed, fordi vi var der ikke fast sammen, vi havde ikke faste teams, vi havde ikke god tid, vi havde ikke masser af penge, vi havde ikke alle de der ting. Hvorfor virkede det så? Og så tror jeg, de var så overrasket, så var de nødt til at give en pris. Det er i hvert fald sådan, jeg har grinet lidt af det siden. Men flot og stort. Det må man sige. Ja. Hvad skal der til at drivkraft for at blive ved og arbejde som frivillig? Jamen altså, jeg tror, at faktisk en vigtig drivkraft, det er, at man en gang imellem holder en pause. Det lyder jo helt mærkeligt, men når man lige har været væk fra det engagement, man har haft, holdt en ferie, lavet noget andet, så opdager man ind i sig selv, hvor meget man savner det. Det tror jeg, alle kender, hvis de har en hobby. Men hvis man glemmer at holde den pause, så man husker, altså man ikke kommer i tanke om, man savner det, så kan ens engagement godt blive lidt grå, og man kan komme til at få dårlig samvittighed, og man ikke når tingene, og så er hverdagen, der er børnene og familien og arbejdet. Så noget af det vigtigste, jeg anbefaler folk, det er sådan lige at tage en pause, og så mærke savnet. Og hvis man ikke savner, så er det tid til at prøve noget andet. Og for mig har det jo været meget vigtigt at kunne skifte med jævne mellemrum med mit engagement i forskellige ting. Så tror jeg, det betyder meget, hvem man gør det sammen med. Altså, jeg plejer at give det der billede, at er det sjovt at spille fodbold med nogen, der ikke vil skyde fodbolden tilbage? Nej. Man skal finde nogen, der har lyst til at spille med. Ja. Hvis du lige skal sådan her til sidst, er der nogle ting, du tænker, det vil jeg gerne være foruden? Ja, det er der absolut. Og det var der mange af. Men jeg tror nok, at det, som jeg allerhelst ville have været foruden, det var alt det efter ulykken i 2000. Der var jeg bare en frivillig som alle mulige andre, da det skete, men jeg har siden stået på mål for det, og de retssager, der har været, jeg har deltaget i dem alle sammen og siddet på bænken og sådan noget, det synes jeg var rigtig synd og skam, for det var 9 unge mænd, der virkelig ville gøre en forskel i livet. Det var ikke rart. Det var bare, og det har været rigtig svært for rigtig mange. Det synes jeg ikke var rart. Så er der nogle helt andre ting, der handler om, at når man sidder som leder i sådan en stor organisation, som jeg har gjort, at man nogle gange skulle sige til nogle frivillige, der havde en vild god idé, det er der ikke tid eller råd til. Det blev ikke jer. Det er skrækkeligt. Yeah. Det kender jeg jo så i dag, jeg har prøvet det mange gange. Yeah. Men det vil jeg sige, hver gang man skal, er det altså ikke rart, for så skal man sige nej til folks engagement. Yeah. Og jeg håber aldrig, at jeg får det sådan, at det bliver rart. Jeg vil hellere gå hjem bagefter og sige, øv, så må jeg håbe, vi kan en anden gang. Så er dagen jo også kommet, hvor vi ligesom her i Roskilde skal sige, hvad nu med Esben? Hvor er det, han går hen? Jamen, jeg havde min første arbejdsdag i mandag, så jeg skal være et rigtig spændende sted, som er Lokale- og Anlægsfonden, som uddeler midler til fritid og kulturlivs faciliteter. Altså, jeg er med til at bygge svømmehaller, haller og kulturhuse i hele Danmark. Og det skal jeg så være med til, ikke at renovere sådan noget, men finde fremtidens bud på det. Så jeg skal med toget til København hver dag og arbejde sammen med nogle meget dygtige mennesker omkring det her. Det bliver helt nyt. Ja. Jeg er også vant til selv at starte tingene op. Nu skal jeg være et sted, som har 20 år på banen. Så jeg kommer til at stille mange dumme spørgsmål i første stykke tid, og så ser vi. Men jeg er i hvert fald rigtig begejstret for det allerede. Ja. Det korte og lange det er jo, at du fortsat er fuld af energi og masser af gode idéer, så det skal nok blive godt. Her til sidst, hvad vil du så sige til området her, når du vil forlade den? Jamen, jeg vil sige, husk, jeg bor stadigvæk i Roskilde, og mit telefonnummer er det samme, og man kan stadig finde mig på e-mailen, fordi længere forsvinder jeg ikke. Jeg kan godt lide at engagere mig i mit lokalmiljø, og jeg laver alle vittigheder med alle de dejlige festivalfolk, at om jeg skal finde en frivillig tjans, der er en, der foreslår i forgårs, at jeg skal passe toiletter, fordi det er en rigtig god måde at prøve at slappe af i festival og passe toilet foran en scene. Så det kan være, at jeg skulle prøve det. Så jeg vil være engageret, ligesom dengang jeg startede, som en glad frivillig, der kan jo lave noget praktisk. Og så må der være andre, der organiserer og bestemmer. Det glæder jeg mig egentlig til at prøve. Ja, men jeg vil gerne sige tak, fordi du ville være med og fortælle din historie. Og jeg er sikker på, at der er mange, der tænker, slipper vi nu helt for Esben? Det håber vi ikke. Vi vil sige farvel og på gensyn. I lige måde. Og tak, fordi du ville være med. Tak. Og vi siger også her, tak for nu og på gensyn.